Ja, vi vil bede sammen. Ja, herre, det vil vi bede dig om, at du vil trænge igennem til vores hjerter og sind, og lad os mærke, at dit ord er et levende, dynamisk ord, der trænger helt igennem til det inderste i hjertet. Vil du skinne med dit lys for os nu, og vil du ved din hellige ånd åbenbare ordet for vores hjerte og sind. Velsigne os, både børn og voksne. Det har vi forventning om, og det tror vi, du vil, og det takker vi dig for. Amen. Vi skal læse teksten til 12. søndag efter Trinitatis. Og den står i Matthæus evangeliet fra kapitel 12, vers 31. Og der står sådan, derfor siger jeg, at al synd og bespottelse skal tilgives mennesker, men bespottelsen mod ånden skal ikke tilgives. Og den, der taler et ord imod menneskesynden, får tilgivelse, men den, der taler imod heligånden, får ikke tilgivelse hverken i denne verden eller i den kommende. Tag et træ, enten er det gods, og så er også dets frugt Gud eller det er dårligt, og så er det et frugt også dårligt. For et træ kendes på frugten. Øjle yngel, hvordan skulle I, som er onde, kunne sige noget godt? For hvad hjertet er fuldt dag, det løber munden over med. Et godt menneske tager gode ting frem fra sit gode forråd, og et ondt menneske tager onde ting frem fra sit onde forråd. Men jeg siger jer, at på dommens dag skal mennesker aflægge regnskab for et hvert tomt ord, de har talt. På dine ord skal du frikendes, og på dine ord skal du fordømmes. Da sagde nogle af de skriftkloge og fraiserende til ham, Mester, vi vil se dig gøre et tegn. Men han svarede dem, en ond og utro slægt kræver tegn, men den skal ikke få andet tegn end profeten Jonas' Tegn. For som Jonas var i buen på havdyret i tre dage og tre nætter, sådan skal menneskesønnen være i jordens skød i tre dage og tre nætter. Men fra Nineve skal opstå ved dommen sammen med denne slægt og fordømme den, for de omvendte sig ved Jonas' prædiken. Og se, her er mere end Jonas. Og sydens dronning skal opstå ved dommen sammen med denne slægt og fordømme den, for hun kom fra jordens fjerneste egne for at lytte til Salomos visdom og se, her er mere end Salomo. Amen. Tre ting skal vi stanse op for. Synden mod heligånden. At bære Gud frugt og Jonas tegnet. Det er måske lidt meget, at skal have med, men sådan er det nu blevet. Så det bliver sådan lidt i tre punkter, tre afdelinger. Jeg vil gerne begynde med en personlig, kan man godt sige, oplevelse. For mange år siden, rigtig mange år siden, var jeg et sted på Kælderåbegnen og talte i et missionshus. Det var den sidste aften, og teksten var fra Hebreerbrevet. En mand var kommet til møde den aften, som ikke siden sin tidlige ungdom havde været til møde. Det vidste jeg ikke noget om, men det fik jeg jo at vide senere. Og øh, han har også givet mig lov til at fortælle det her. Han var blevet gift, og de fik travlt. Og langsomt blev det droppet, det med at gå i kirke og til møde og holde andagt osv., og sådan havde de nu levet i mange år, og var nu, vil jeg tro, kommet i sølvbrøllupsalderen. Men inden missionsugen i det lokale missionshus, hvor de nu boede, i det sovn, hvor de nu boede, der var de ligesom blevet enige om, at i år, der ville de i hvert fald komme en aften. Det blev udskudt til den sidste aften, og det blev vist kun ham, der kom afsted, tror jeg nok. Og øh, jeg talte over denne her tekst fra Hebræerbrevet. Og et par dage efter mødet, så ringede telefonen. Og det var manden, der var i dyb nød. Ikke så meget over det, jeg havde sagt. Det var ikke så meget det, det drejede sig om. Men da han var kommet hjem, kunne han ikke huske teksten fra Hebræerbrevet. Og så begyndte han ligesom at læse det her brev igennem, og så nåede han til det sjette kapitel og læste. For det er umuligt at føre dem til ny omvendelse, som en gang er blevet oplyst og har smagt den himmelske gave. Dem, som har fået helligånden og har smagt Guds gode ord og den kommende verdens kræfter, og så falder fra. De ord, de ramte ham som et lyn, da han læste dem. For var det ikke hans situation? Var frelsen nu udelukket for ham? Havde han syndet mod heligånden? Havde han spottet og talt mod heligånden? Som det jo var oplagt ligesom at kæde disse ord fra Hebræerbrevet sammen med. Jeg blev glad, da jeg i telefonen hørte hans nød og hans angst. For netop denne anfægtelse vidnede om det modsatte. Ellers ville han have stået totalt død og kold over for samvittighedens stemme og Guds ords kald. Det var det første, jeg kunne trøste ham med i telefonen og hjælpe ham med, at der var frelse og noget at få for ham. Og prøvede at forkynde evangeliet for ham så godt jeg kunne i telefonen, og henviste ham sådan til den lokale præst, som jeg havde stor tillid til, og som han også søgte hjælp hos. Så kom jeg efter mange, mange år på egnen igen og erfarede, at han og hans kone trofast sad til Guds tjeneste og møde og ikke kunne undvære Guds ord og det kristne fællesskab. Og var dybt taknemmelig over det, der skete den aften eller den gang med ham. Der er mange, der har været bange og angst for at have syndet mod heligånden. Det var for øvrigt også en stor angst og anfægtelse for Søren Kirkegaards far, der engang på en høj som ung havde stået og forbandet Gud. Men den angst og den nød er netop et vidnesbyrd om, at hjertet ikke er blevet forstenet, ikke er blevet forhærdet, og I for alle anklager. Rosenius, som sikkert er ret velkendt også i denne her forsamling og nogle af hans skrifter, han siger det sådan, den kristen, som dømmer sig selv og frygter og ængstes for dette, har netop i denne frygt beviset for, at han ikke er fuldstændig død. For den, der er fuldstændig død og forhærdet, er enten særdeles godt tilfreds med sig selv, eller stiller sig fjendtligt an imod sandheden og vil overhovedet ikke høre Guds ord. Jeg tror, at der er en nær sammenhæng mellem det og så det at være totalt forhærdet. Vi ved, at læret er blødt og modtageligt, når det er blødt. Men sætter vi det ud i solen eller lægger det ud i solen, så bliver det mere og mere hårdt og umodtageligt, for al indtryk, og til sidst så kan der ikke skrives i det, så kan det ikke modelleres længere. Der er sket en hærdning eller en forhærdning. Se ved kronisk og vedvarende at stå heligånden imod, der vidner om sandheden, så kan det ske også i åndelig forstand. Når Jesus taler om den synd, som aldrig kan tilgives her, men så er det, fordi den aldrig kan eller vil blive angret af et menneske. Den knægter simpelthen sandheden, og samvittigheden er død eller forhærdet, og står fuldstændig afvisende og kold over for Guds åndstale. Det er Johannes, der i sit første brev kalder det for synden til døden. Synden til døden. Skovgaard Petersen kalder det for den kroniske forkastelse af sandheden. Når man læser hele kapitlet, så, sl så slår det simpelthen en, hvordan fraiseren igen og igen knækker sandheden, og dermed sandhedens ånd. Selvom de får kraftige tegn og gerninger at se. På trods af det beslutter de at lukke munden på sandheden. Og der står i 12.14, men fraisererne gik ud og træffe beslutning om at få slået ham ihjel, få slået Jesus ihjel. Paulus skriver om det først i Romerbrevet om låne, der udskiftede Guds sandhed med løgnen. Derfor prisgav Gud dem i deres hjerters begær. De udskiftede Guds sandhed med løgnen, så de pri Gud prisgav dem til en forkastelig tankegang, da de ikke regnede det for noget ved at kende Gud. I den gamle oversættelse stod der, at Gud gav dem hen. Så når et menneske afviser Gud, der har gjort alt til vores frelse, og vedblivende og lige gyldig står heligåndens påmindelser og kald imod, der kan det gå sådan, at Gud til sidst må lade et menneske følge sine egne planer og overgive et menneske til hjertets og hed. Der er ikke noget, der gør indtryk længere. At tale mod helligånden, at spotte ånden, kaldes det her. Og det er jo hyggeligt, når et menneske på den måde ikke længere er inden for Guds ords rækkevidde. Det kan ikke nås. Som en død, der intet mærker. Heller ikke, om der bliver lagt et et stykke glødende kul på dets bryst. Sådan er det med den, der er forhærdet og har spottet heligånden. Jeg ved godt, at de fleste vil springe de her ord over, når teksten i dag bliver læst i kirkerne. Men den bliver altså læst, og Jesus har sagt disse ord. Og derfor skulle vi også have det med i dag. Forhåbentlig er det yderst få mennesker, der befinder sig i den situation. Det var det første, jeg gerne vil sige. Ud fra denne tekst, det andet, det er om frugten, som Jesus taler om. At et træ kendes på frugten. Ja, for det kommer til udtryk eller giver udslag i god eller dårlig frugt. Vi ved, at frugten næres altid indenfra træet. Fra saften fra det innerste. Og øh, Jesus siger at hvad hjertet er fyldt af i den her tekst, det løber munden over med. Det viser sig. Også i det man siger For hvad der kommer ud af munden, det afslører det inderste i hjertet, godt eller ondt. Er det Jesus og hans ord som mit som dit hjerte er fuldt med eller fyldt af. Er du en gren på vintræet, så vil det også kendes på dine ord. Ja, det vil præge hele dit liv. Kendes på frugten. Nogle tænker måske her, at øh, så må vi øh, ja, prøve at bære Gud frugt. Så må vi til at tage fat med vores liv og bære Gud frugt lad mig prøve at sige det med et billede, som jeg tror, vi alle sammen kan forstå. Der er forskel på et frugttræ, der står ude i haven eller ude i naturen og bærer sin frugt frem i denne her tid. Et æbletræ eller blommetræ. Og så når vi til jul sætter juletræ ind i stuen, og nogen har det også med at polere æbler og hænge dem på et sådan juletræ, som pynt. Vi ved godt, at det sidste, der vil æblerne snart miste sin glans og rynke og måske også rødne til sidst. Helt anderledes er det med frugten, som gror på træet, og hvor saften ligesom kommer indefra. Gode gerninger, som vi kan præstere, det er ikke det samme som frugt. Det er anderledes, med det, der udspringer af et nært samliv med Jesus. Hvor han er kilden, hvor han er kraften, hvor han er udspringet for kærlighedens gerninger. Og ånden får lov til at sætte sin frugt i vores liv. Hvor det nære samliv med ham får lov til at præge os. Jesus siger det i Johannes 15: Den, der bliver i mig, bærer min frugt den der bliver i mig. Gud frygt, frugt er ikke som sådan noget, som du og jeg skal producere. Det er noget, vi skal bære. Uden at blive misforstået, så vil jeg sige det sådan. Der er to måder at bære frugt på og helliggøres på. Der er en helliggørelse, der arbejder udefra og ind. Og så er der en helliggørelse, der arbejder indefra og ud. Det første, når aldrig længere end til fasaden, den består af menneskeværk. Det kan nok give en vis tilfredshed og også kødelig tryghed. Den sidste, der arbejder indefra og ud, det er Guds værk. Det er Guds værk. Frugten er først og fremmest kærlighed, kan vi læse om. Jo, for al anden frugt har sit udspring i kærligheden. Det er, det er ligesom kærligheden, der omkranser kærlighedens gerninger. Kærlighedens gerninger bliver disse frugter også kaldt nemlig i vores Bibel. Kærlighedens gerninger, det er dem, som den det er dem som den højre hånd gør uden at den venstre hånd får det at vide. Kærlighedens gerninger, det er dem som ikke bliver sat på regnskab eller bliver oplistet. Har vi ikke gjort det og det og så videre. Kærlighedens gerninger, de udspringer af kærlighed til ham som jeg simpelthen skylder alt i mit liv. Ham, der har frelst mig. Vi skal ikke notere os dem i vores liv. Vi skal ikke, om man så må sige, give os til at klemme på frugterne. Eller, en sige spise af dem selv. Det er ikke det, der er meningen. Der er en, der har sagt det sådan, de frugter, de vokser de, de altid på ryggen. kraften og saften kommer fra ham. Og Jesus siger det sådan i Johannes 15, 8, Derved herliggøres min far, at I bærer mig en frugt. Det er altså ham, som mennesker skal få øje på i dit og mit liv. Mine ord og vidnesbyrd bliver hele mit liv. Gud give, at vi med kærlighedens frukt må få lov til at herliggøre Jesus blandt mennesker og ikke os selv. Fyldt af retfærdighedsfrugt, som skyldes Jesus Kristus, Gud til pris og ære, skriver Paulus i Filipperne 1:11. Og så er det sidste vi skal stoppe op for. Den tredje ting. Det som bliver kaldt for Jonas tegnet her. Lad os se et tegn, sagde de skriftkloge og fariserende til Jesus her i vores tekst. Lad os se et tegn. Og Lukas føjer jeg endda til, når vi læser det hos ham, et tegn fra himlen. Lad os se et tegn fra himlen. Man skulle ellers nok synes, at de havde set tegn. Der er jo snart ikke den kraftige gerning, som Jesus ikke har øvet han helbredede, han opvagte fra de døde, han bespiste mange tusind, og sådan kan vi blive ved. Nej, lad os se et tegn fra himlen, sagde de. Jeg ved ikke, hvad farisererne havde forestillet sig. Men ligegyldigt, hvilket tegn Jesus havde gjort, så ville farisererne have fundet ud af, at der skulle mere til. For tegn kan ikke skabe tro og frelse, i hvert fald ikke, når de står alene. Den modvillige får nemlig aldrig nok. De vil aldrig få nok. Det ser vi hos fejserne. De havde lige set et tegn, hvis vi læser teksterne inde, eller teksten inde i samme kapitel. Så havde de lige set et tegn for deres øjne, hvor Jesus havde helbredt en mand med en vissen hånd på en sabbat. De havde lige set et tegn, hvor Jesus havde gjort en stum, og hvor den samme mand havde været døv, men var kommet til at høre igen. Men hvad kom der ud af det? Bare det, at de sagde, isærerne, det er ved dæmonernes fyrste, at han uddriver dæmoner. De tilskrev det altså ikke Gud, men djævlen, de tegn han gjorde. Og så forlangte de flere tegn, større tegn, ja et tegn fra himlen. Se, når hjertet på den måde er skeptisk, så slår tegn ikke til. Heller ikke tegn fra himlen. Der skal noget mere til i et menneskehjerte, nemlig åndens vidnesbyrd i hjertet bare det kan skabe tro. For troen kommer af det, som høres, siger Paulus. Den samme Jesus, som altså her nægtede farisererne at gøre tegn, han har givet både dem og os det, der er meget mere end et mirakel. Han har givet os for det første sit ord, der virkelig formår at omvende. Der virkelig formår at nå hjertet. Når ånden tager fat i det. Og så har han givet os en ting mere. Han har givet os Jonas-tegnet. Tegnet over alle tegn. For som Jonas blev tilkendt al skylden for den frygtelige ulykke, som havde ramt. Søfolkene derude på havet, da havet blev pisket, øh, da bølgerne blev pisket op af denne forfærdelige storm. Og han altså fik skylden for det. Sådan blev Jesus ramt af vores skyld og synd. Han blev søndebukken, som vi kalder det i det gamle testamente, søndebærerbukken. Han blev den, der blev tilkendt al vores skyld. Herren lod falde på ham den skyld, der lå på os alle, falde over ham. Og som Jonas, der var i buen på havdyret i tre dage og tre nætter, sådan forudsagde Jesus altså her i Matthæus 12 at han skulle være i jordens skød i tre dage, og han skulle opstå på den tredje dag. Nu er det jo svært at forudsige sin egen død og sin egen dødsmåde osv., og, og hvad der skulle ske, Men det vidste Jesus nøjagtigt på forhånd. Tre dage i jordens skød. Og så skulle han opstå på den tredje dag. Og sådan skete det en forunderlig påske, en forunderlig uh, påskemorgen. Det er simpelthen tegnet over alle tegn, Jonas tegn, opstandelsen. Det er derfor, vi også lige har bekendt det nu. Og bekender det i den kristne kirke, korsfæstet, død og begravet. Og på den tredje dag, opstanden fra de døde. Jonas tegnet se, her er mere end Jonas, siger Jesus. Her er mere end Salomo. Ja, her ser vi ham, som er en åbenbaring af Gud selv. Her ser vi ham, som gik planken helt ud, ydmygede sig selv og blev lydig til døden, ja, døden på et kors. Her er sandelig mere end Jonas. Her er sandelig mere end Salomo. Han opstod igen. Og det er ham, for hvem hver eneste knæ skal komme til at bøje sig. Både på jorden og over jorden og også under jorden. Og her tror jeg ikke bare dem, som er begravet og døde, men også alle onde åndsmagter i mørket skal komme til at bøje sig for ham. Her er mere end Jonas. Her er mere end Salomo. Og alle skal enten det bliver med, eller det bliver mod sin vilje, komme til at bekende, at Jesus Kristus er her en dag. Gud give, at vi er allerede her, og nu må give al ære og magt og lovprisning til ham, der gav sig selv hen for vores skyld og opstod igen som en første grøde, for også vi skal opstå. Alle kristne, råb det ud. Jesus lever og er Gud. Han er død, men lever af dig. Nu er mørket lysfyldt latter. Den skal vi lovprise med lige om lidt, men inden skal vi bede kort sammen. Her vi vil takke dig for Jonas tegnet. For tegnet over alle tegn. Din døde opstandelse. Lad os nu ikke forhærde os, men høre dit ord, så du kan få lov til at arbejde med lært og skabe kar til din ære, skabe god frugt. Lad os være grene på det sande vintræ der med frugten ære og herliggør dit navn. Forskilt fra dig, der kan vi slet intet gøre. Herre, lad det ord, vi nu har hørt, også bundfælde sig og møde os den enkelte og velsigne denne søndag og helligdag fortsat for os. Amen. Vi vil rejse os og modtage den apostolske velsignelse må så vor Herre Jesu Kristi nåde, Gud vor Faders kærlighed og den hellige ånds samfund være og blive med os alle. Amen.